Vi er på vej til Finland. I de tusind søers land skal det danske taekwondo-landshold repræsentere de rød-hvide farver ved de nordiske mesterskaber. 17-årige Lisa Lenz fra Rønne er med på turen. Hun har dyrket taekwondo, siden hun var 10 år gammel. For det første var det, fordi min far han dyrkede meget kampsport, da han var ung. Og han fortalte mig selvfølgelig nogle historier om, hvad han har lavet og hvordan det er gået ham. Og så havde jeg mødt nogle af hans venner, som havde en datter, som jeg snakkede meget med, som dyrkede taekwondo. Og hun viste mig sit pas, taekwondo-pas og træningstøj, som jeg blev meget fascineret over. Og hun viste mig nogle teknikker og spark, som jeg synes så meget sjov ud. Så jeg synes, at jeg også skulle prøve det. Hun blev meget interesseret i det, fordi hun fortalte mig noget om det. Og så, ja, så prøvede jeg en gang, og det synes jeg bare var noget for mig, for at blive ved med det. Efter en køretur op gennem Sverige og derefter en sejltur, ankommer vi til Finland. Her venter der en bustur på 3 timer, før vi ankommer til Virumäki, 150 km nord for Helsinki, hvor mesterskaberne skal afgøres. Klokken lidt i 8. Jeg er lige været nede og spise morgenmad, og nu skal vi over i hallen og se de første kampe. Så vi er meget spændt på at se, hvordan det kommer til at gå. De nordiske mesterskaber foregår over 2 dage. Lisa Lind skal først for løverne på stævnets anden og sidste dag. Den første dag bruger hun i stedet på at slappe af, træne lidt og ellers være med til at hæppe på de holdkammerater, der kæmper på første dagen. De nordiske mestre skal findes i 2 kategorier. I kamp og i teknik. Kampudøverne kæmper direkte mod en modstander, hvorimod man i teknik udfører en såkaldt pumse. Pumse er en imaginær kamp, hvor man antager, at man bliver angrebet fra alle retninger. I kamp handler det om at få flest mulige point, eller sågar om at knockoute sin modstander. Pointene får man på 2 måder, enten med knoslag eller med spark. Knoslag må kun ramme beskyttelsespanseret og skal for at give point være så kraftigt, at modstanderen enten vælter, pumpes for luft eller på anden måde bliver rystet. I taekwondo kombinerer man det fysiske med det mentale. Gennem de trænede teknikker udvikler en taekwondo-udøver sin krop til at være et våben i sig selv. Og en udøver er derfor selvsikker både i fysisk og psykisk forstand. Taekwondo er perfekt til selvforsvar, men det vigtigste er, at den giver udøveren stor selvtillid og en stor selvbevidsthed. Det er en meget fascinerende sport, som jeg holder meget af. Og man får jo utrolig mange ting ud af at dyrke den sport. For det første er det motion, og så får man selvtillid og styrke, og man bliver smidig. For mig handler det ikke kun om at vinde, det handler også meget om at udvikle sig selv hele tiden. Jeg tænker for eksempel ikke på, at hvis jeg nu ikke bliver nummer 1, så går det hele bare galt. Sådan tænker jeg ikke. Jeg vil gerne blive ved med at udvikle mig, hvis man nogle gange, så taber man jo. Der er altid en, der er bedre end en selv. Men det giver bare en motivation til at blive bedre og træne endnu hårdere. Her skal jeg kigge lige ud, ikke også? Vi er lige kommet tilbage fra stævnedag nummer 1, og
Det er gået rigtig godt med kamplandsholdet. De har opnået nogle rigtig gode resultater. Og jeg har også trænet lidt i dag, og fordi jeg skulle lige vende mig til gulvet og se, hvordan det er. Og der skulle ikke være de store problemer. Men så har jeg også fået en forstrækning i benet. Jeg har rigtig ondt i benet lige nu. Men nu må vi håbe, at det går bedre i morgen. Jeg kommer nok ikke til at sparke optimalt, men altså, jeg må bare bide smerten i mig. Jeg er en lille smule nervøs lige nu, men det går nok over. Nu må vi se, hvordan det går. Vi er rigtig, rigtig trætte, har ikke sovet så godt. Men at vi har kun fået 3 timers søvn, så klokken er 10 lige nu, og vi smutter i seng. Så vi er friske til morgen. Vi skal på gulvet klokken 8.